ikke her på vej om. Kan. Kan. Der er mulig, kan. Død, kan. Nice. Så håber vi, de tager train væk nu. Yes. Så tager vi over på os, er vi ikke enige? Jo. Helt enig. Jeg vil ikke skubbe tre mand. Ej, jeg skubbe tre mand langt. Og så bare to ned retake. Og så bare retake på B. Ja. Monster. Nice spike. En har pushet af side, og en har kun. Ja, en op, en op. Bare træk tilbage, træk tilbage, træk tilbage. Lad os bare køre ned. Kør de ned? Ja. Ja. Jamen! Kør til B. Uge, uge! Han er stadig, han lykker stadig ved kort. Oh, der er sådan noget. Okay, du er ude. Han er nede, han kommer hæppe nu. Hæppe nu. Hæppe. Shit. Han er vand. Vand. Nice. Kæft en kaosrunde. Ja, det var godt nok kaos. Helt vildt. Han er kort. To mere, to mere. Sving, please. Nice. Op fra. Det var kort. Bare spil sammen. 3 mod 2. Der burde være en AK mere. Der er trucken. En er truck. Hvor den anden? Nej, smoken. Jeg fik se. Han står med på default. Nej, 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 nej. Okay. Det gjorde han lige. Så var det shit. Kort, meget kort. Jeg trækker her. Det kører bare. De fyrer. Flasher foran Ros, flasher. Jeg falder tilbage fra korten. Jeg flasher igen. Jeg er kommet. Flasher. Der er tre mere. Ja. Jeg får lige en mål der. Nice coach. Kører de fuld ind på den? Ja, der er ikke nogen endnu. En op ved... No, probably. Ved. Nice coach. Lækkert. 10. 3 kort. Holder kort fra heaven lige nu. En død. Ja. En mere død fra kort. Monster. Kort, en mere. Kort, en mere. Det sidder monster. Ah, bro. Piker bro nu. Nice. Årh, kom igen. Godt comeback, vil jeg sige. Gode 4 runder, vi får sat sammen der. Er I klar på at løbe 3 mand i hurtig ikon? Og så 2 mand pusher mid late. Bare storm op mid. Så ikke nødvendigvis. Pack op til mid. Ja. Fisker, du skal med her. Skal I frem? Ja, ja, kom. Nice. Så ser vi lige, hvad der er i toilet, så gør vi den lige derfra. Jeg tror ikke, der er noget for... Okay, vi kører op på A nu. Jeg tror, de er 4 bag. Stop. Nice, Massive. Bang! Jeg trækker tilbage til toilet. Død bang. Nice, Mille. Toilet til en. Hjælp fisker, hvis I kan. Ja, ja. Nice, fisker. Nice, godt lavet. Not choice. Sidste skal være nede på. Ja, godt. Kommer. Nice, godt spillet. Er vi klar på et monster rush? Ja. Kort, presset ud 3. Ja, jeg måler kort. Jeg tror, den er varmt sjovt. Jeg måler kort. Ikke noget hårdt ud. Åh, fisk, der er meget pass. Nice. Der er en mere ude kort eller monster. Åh, oh, der bliver skudt efter. Boost. Ja, de booster på korten. BP. Til min fordel vil jeg sige, at jeg molo'er kort, når vi kommer derud. Det sagde jeg inden. Men jeg ville gerne molo fisk også. Det var super. 2 i 2 for 2. Hvad siger du af kort? De booster ikke i hvert fald. Jeg smukker med et side. Haft kontakt. Jeg molo'er default. Så lægger jeg en pop flash op. Kører jeg højre side ind. Kommer der. Rotere op nu. Rotere op. Yes, let's go. Kill him. Jeg holder truck, men til planter. Bank. AV. Bank AV. Jeg trækker bare til toilets nu. Jeg er vist simpelthen, jeg står der. En er ude, truck en. Nå. Der er... Fuck sidste. Åh, kom igen, Mille. Skal vi prøve rush mid? Prøve pistolrunde med teknier. Måske. Ja. Jeg dropper lige det samme, som vi gjorde. 3 mand, der hurtigt i kon. Jeg kører en flash, og så går jeg med. Bare 4 mand i kon. En guardian også, tror jeg. Bare er der stadigvæk. Bam, jeg er helt vild. Nice, kør. Hey, vi er upside. Jeg vil lige
Han er over truck, han er over truck. Ja, så blej. Lars. Det er boostet, tror jeg. Nice. Bank. Bank med, hold sgu op, mand. Det kommer ned fra. Pas på bank, fisk. Der er meget larm. Vest rundt. Dinget, stærs. Dinget. Nice, fisker. Hvad spillet? Tak. Kan vi gøre noget andet end den default der? Ja, jeg tror vi skal arbejde med på den A, for det er der vi kører. Ja. Kør med, kør alle med, så kør bare med. Det er en lorte Volvo. Shit. Kør på vej om. Kon. Kon. Død kon, død kon. Nice. Størst. Ja, vi skal overveje at køre tilbage måske. Det kan vi godt. Alvorn, men vi har sejten. Vi har Matthew i bank. Han har pack. Lige uden for toilet. Ej, I skyder ham. Skal vi fjerne ham? Han er stærs, han er ikke bang. Han er udsejret, nice. Kon kommer op. Ja. Vi flasher ind toilet. Død kon. Ud og bank her. Truck kommer op. Ja. Kan de fold. Truck stadig. Fuck. Rullet for truck. Well, jeg dør for bank, tror jeg. Langt død. Menneskerne. Det var nok side, tror jeg. Godt hen. Kom, man. Ud til højre. På sidet. Skal vi prøve bare at execute B her? Jeg kan lægge en smoke høj. Ja, gør det. Så lægger jeg en smoke på broen. Jeg kører med dig, Spike. Måler vand. Ja. Kører vi 2-2 nu. To kort, to monster. Vi kører nu. Barrels, død. Død. Jeg smoker en ABC. Han er ABC. Jeg holder monster lidt. Kigger kort. Flash, jeg kigger væk, kigger væk. Ingen til kort, ingen til kort. En bro. Død bro. Jeg smoker dig. Shit, han var. Sygt godt spillet. Op, default, nice. Smuk spillet. Sådan, drenge og piger. Altså, skal vi prøve at lave lidt temposkifte nu, at vi kører op midt? Ja, da, jeg er klar, jeg er klar, jeg er klar. Flash over midt her, fisker. Ja, kom. Vi bare kører midt her. Midt er vel clear, tror jeg. Det kunne nok være A-spilleren. Jeg tror, der er en, der skubber lang. Ja. Nu prøver vi at svinge her. Er det vores midside smoke? Smukker bank her. Jeg holder bag fra midt det samme. Bank virker clear. Kommer nogen op dumpster? Nice, Matthew. Mange dumpster. To mere dumpster i hvert fald. Nice, Matthew. Jeg flasher dumpster her. En til en lang. Fuck. Jeg er der væk. Den er den her, Spike. Sådan, Spike. Så du vil. Godt spillet. Bank, truck. Bank, truck. Truck og midtider. Bank. Truck. Den smoke der på dumpster. Ej, der kommer også fire mand med det samme. Ja, yeah, my bad. Vi skal bind. Piller. Two first. Nice. Godt piller. Korten. Kort. Ja, nu kom for lav. Hvad? Nej. Ej, hvor er det sindssygt, altså. Nej, så fuck, jeg troede han var i den anden side. Kom igen. Ja, jeg er klar på at køre fire mand lang. Vi kører op, men jeg sidder med en AV på sig. Ja, jeg laver bare det, vi plejer at lave. Vi kører bare langt. Han plejer at køre toilet så langt. Okay. En jumpspotter på A. Bank. Gå ind i den igen, han er slidt. Lige bag smutkamp. Jeg er så blind. Han er højere, ja. Han er close mine. Vi kører. Okay. En vand. Hold det. Ikke til fars. Nice, Matt. Det var det varmt. Han er død. Godt spillet. Godt spillet. Sådan der. Nice, Mille. Nice. Var det godt spillet. Så du har A-vind i det var faktisk ret dårlige smokes. I lå der til at dække, det var det vigtigste. Det var bortset fra, at der var gap under hele smoken på stat. City, I'm the realest one that's rapping. Oh my god, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always rapping. Oh my god.